Og blandt de formentlig talrige vinende teenager vil min kollega Abdel Aziz Mahmoud være at finde på tilskuerpladserne i aften. Lige nu står han i køen foran parken. Abdel, hvem er det egentlig ud over de her vinende teenager, der går til en Britney Spears-koncert? Ja, jeg troede lige, du kaldte mig for en vinende pige, fordi det vil jeg tage som en fornærmelse, fordi der er altså... Jeg skal også ind og se koncerten lige om lidt, men der er lidt af en broget flok herinde. Af de 35.000 næsten udsolgte billetter, her er nogle af de tusinder, der står i kø til den lange kø, som netop nu er åbnet ind til parken her i København. Og Britney er 45 minutter forsinket bare allerede nu, men det kan være det, fordi hun er en træt dame. Så sent som i går var hun i Belgien og spillede i Antwerpen. En af de store Britney-fans, der står her, det er blandt andet dig, Peter, som står foran Britneys cirkusteltet, hvor man kan købe alle mulige merchandise. Du har købt den der t-shirt, du har på. Hvorfor er du sådan en stor Britney-fan? Jamen indrømmer, jeg har ikke super mange af hendes plader, men jeg er meget fascineret af hende som kunstner generelt. Altså hun har mega mange hits og så videre, og så trods alt det mediehalløj, der har været med nogle af de sidste par år, som bare har stadigvæk kunne lave de sidste 2 plader, været fantastiske og bare mega elektroniske og også passer lidt mere ind i min egen musiksmag. Så bare når man skal til koncert, så skal man have en t-shirt. Tak. Så selv tak. Altså er der bare at tilbage og ønske Abdel god fornøjelse, og så må vi håbe, han kan beherske sine begejstrede vin.